det er landmanden. Ja, så er vi så kommet et helt andet sted hen, og vi er kommet nu i en skov. Ja, vi er så kommet nu i en skov igen, som vi plejer at være i. Men i dag, der drejer det sig om noget helt andet. I dag, der skal vi lære og forberede os til de store cykelløb. Altså, nu har der lige været Tour de France og Danmark rundt og alt muligt andet i Italien. Men jeg tror nok, hvis vi ligesom går tilbage i billedet i forbindelse med Tour de France i år, hvor Froomes han vinder, I ved Froomes fra Kenya, Nairobi er han oprindeligt fra, men han er opvokset i Sydafrika. Men det er en værre gut, men han er også en flink fyr. Jeg kender ham ikke, men det er så også lige meget. Men jeg vil lige prøve at klæde om, og så skal vi, og så fortsætter vi derfra for at se, hvordan vi forbereder os på en rigtig god, lang cykeltur. Og så tager jeg lige den her med, og så går jeg lige hen og klæder om, fordi der er mange gode ting i den her. Det er der altid, og det ved vi jo. Der er altid mange gode ting i den her. Ja, men jeg klæder om nu, så... Ja, nu skal I se her, før vi tager på de lange cykelture, som vi skal ud på lige om lidt, så skal vi lige have sikkerheden i orden, og jeg tror lige at tage den her på i første omgang, for lige at vise, hvordan vi gør det. Ah, det er da utroligt, som det blæser. Det er næsten til at være det. Jeg blæser som en jetjager. Og nu tager vi lige den her på først. Det er nemlig også en ting, vi skal have på. Det er ret vigtigt. At vi har sådan en her, som hvis vi falder ned på asfalten, så siger det bong bong. Og så sker der ikke noget med hovedet. Det kan jeg høre, at der er ikke sket noget med mig i hvert fald, de gange, hvor jeg er væltet. Ja, der er gode ben i dag. Det tror jeg, der er. Men indtil vi er, der går det jo meget godt. Jeg kan mærke, at det er den store klinge, der er på. Det er helt utroligt. Det er fint vejr. Det blæser bare som en tyrker. Det er noget værre noget. Det er lidt irriterende. Men altså ellers, jeg synes, der er en god fart. Jeg tror, at vi skyer en 30-40 km i timen lige for tiden. Men der er brugt mange kræfter lige nu. Og derfor der vender vi tilbage til, hvad det er for en proviant, vi skal med. Det er nogle store bakker, der er lige her, men vi er klar det. Vi må aldrig give op. Det er det eneste, vi må aldrig nogensinde give op. Vi skal altid fortsætte. Vi må aldrig stå stille. Kommer der en lille bak her. Så er der en der. Ja. Nu håber jeg, den kan bremse. Ja. Det er så det, der sker, fordi nu er bremserne de sat sig fast. Det er simpelthen noget med for stor fart, og så når man bremser ned, så smelter de simpelthen ned til hjulet. Jeg tror, det er noget den stil der. Nu vil jeg dem lige lidt ud der. Sådan der, så tror jeg... Det er om bagved også. Det er da utroligt. Men det er svært. Jeg synes, det er svært at køre der, fordi det blæser sådan. Det blæser en jetjager, og det er så irriterende. Men nu har vi da heldigvis rygvind. Men lad os komme det ud af, og så... Skal vi nok lige komme ind på det der med, hvad vi skal ligesom leve af, når vi cykler så hårdt, som jeg gør her? Ja, vi ses! Her der sætter vi så i en servicevogn, og det er min egen. Det er min egen. Og det er en rigtig gammel Citroën Visa. Det er sagt sygesmagen. Det er en lækker bil. Stor, altså en voldsom bil. Den er hurtig i hvert fald. Men man skal altid have servicevogn med, når det er, at man skal ud og køre de store løb. Og jeg er så også servicemand. Jeg tror, jeg kan lidt af hver på sådan en tur her. Og lidt mere til, at der er ikke noget støj. Stille og roligt. Ja, det er en god bil, det her. Og I ser nu der. Det er da utroligt.
der er så mange, der ikke har forstand på cykel. Og det er frygteligt at se på. Se nu det her. Jamen det er... Så gør du noget, ikke? Jamen jeg synes, det er så trist. Det er så trist, når det er... Altså cyklen, der den I ser, det er Leonardo, det er en gammel italiener. Han opfandt jo cyklen i sin tid, og det er jo simpelthen totalt genialt. Og hvad jeg ikke har cyklet af kilometer herinde i, ej, det er så mest i Odenseområdet, men det er jo Odense er store jo. Så kommer der den traktor. Ja, det er en stor oplevelse, og jeg har jo altid min serviceovn med. Og den har jeg haft, nu 9 år. Parkerer lige bilen, og så går vi fat i cyklen igen. Den ligger oppe bag. Ja, det er godt. Ja. Så skal vi lige have det her op her. Nu vil jeg bare lige have den her op her. Sådan der. Og jeg kan se, der er meget plads i sådan en bil her. Det er jo, ja. Se, så skal vi lige have nu. Og der er det sådan set bare at sådan bare tage fat. Sådan der. Og så løfter vi. Og så tager vi den nu her. Man kunne sagtens have den på taget stående heroppe. Der. Den kunne sagtens stå der, ikke? Men hvorfor skal den stå der, når den kan ligge inde bag? Og desuden så larmer det frygteligt, når den er deroppe, og hjulene kører rundt og alt sådan noget. Så det, nej. Det er meget uprofessionelt. Ja, det er meget, meget nemmere, når det er en enkelt. Det er kun en enkelt cykel, vi skal have med. En i bagagerummet, og så er det overstået. Og så kan vi altid komme hurtigt afsted på den måde der, jo. Men nu går vi lige et sted hen, hvor det ikke blæser så meget. Så går vi lige i cyklen igennem, og hvad vi skal have med, når vi skal ud og cykle. Så er vi endelig kommet til skoletasken, eller den task her, jeg altid har med. Og der er sådan nogle forskellige gode ting, at vi skal have med, når vi skal ud og køre langt. Det er en regnfrak, og vi ved aldrig nogensinde, hvordan vejret det er. Så sådan ganske almindelig, ja, det er sådan en olieregnfrak, at så kan man lige tage den på sådan lige løst. Sådan der, så er vi faktisk klar til at køre, hvis at vi kommer ud i dårligt vejr. Nå, vi tager den lige af, fordi det er fint vejr i dag, og så der skal vi ikke bruge sådan en her. Og så noget andet, at vi skal bruge, det er vand. Det er altid vigtigt at have vand med. Jeg lige stiller den her. Og der er det sådan, at der kan man lige sådan åbne den her, og så hvis man skal have vand, mens man cykler, så... Det kom så lidt ved siden af. Ja, og den skal bare ned i her på cyklen. Nu går vi ikke cyklen igennem lige nu, men nu er der skat på cyklen. Så der er vandet. Og så herover har vi så yderligere. Så har vi sådan en cykelpump. Den kender vi alle sammen. Det er op og ned, og så kommer der luft ud. Der. Sådan der. Og så er der noget af det allervigtigste. Det er... det er svisker. Nu har jeg taget svisker med i dag. Når man sidder lang tid på sådan en sal der, så bliver man meget, meget tit hård i maven. Og så er det godt at lige tage en svisk. Og når man har taget en svisk, så er det ligesom, så løsner det helt igen. Altså, jeg kan lige prøve at tage nogle stykker op, så I kan se, hvad jeg snakker om. Det er svisker. De svisker her, det er simpelthen bare noget med at tage det en gang imellem, når man cykler. Nu tager jeg lige en sådan... Ja. Det er svisker. Men altså, det skal man have med. Og så er det også vigtigt at have noget andet. Og det er råstoffer til musklerne, eller det er så benmusklerne her. Det er gulerør. Det er altid en god... Altså, have altid sådan en lille orange gulerod med. Og så er det bare lige at en hånd i posen, og så op, og så... Og så kan man lige tykke den igennem. Se her, der har vi, at vi har forhjul og baghjul, det siger sig selv. Så har vi nogle bremser her. Og de her bremser her, der er det sådan, at den højre bremse, når du trækker i her, så... højre side går til baghjulet, og venstre side går til forhjulet.
Og mere er der ikke i det. Det er nogle gode bremser, det her. Og så det her, det er gearskifterne. Det vil sige, at hvis det skal køre rigtigt, så nu kan I se, jeg har ved kørt stærkt. Ja, den står helt fremad. Den er fremad her, ikke? Det er stel her. Det er et Columbus-stel. Det er et meget gammelt stel, men det er et meget, meget populært stel. Så det er faktisk en dyre cykel, vi står med her. Det er en meget, meget, jeg tror det er 10.000 eller sådan noget, det er, at man kan få for sådan en cykel. Så det skal man ikke, og det kan godt være, den ser sådan lidt, ud. Men det er en meget, meget fin cykel. Og der er ny dæk på også, jo. Så noget, der også er vigtigt, når vi skal ud og køre langt, det er strækkerøvelser. Masser af strækkerøvelser, før vi skal ud på de lange ture. Så nu stiller jeg lige cyklen herover, og så viser jeg lige, hvordan at det også er vigtigt at holde selve kroppen ved lige. Bare sådan 12 stykker eller sådan noget der. Så er der lige den sidste øvelse, som jeg bruger meget, og det er, hvor du, den kalder jeg pumpeøvelsen. Hvor du går ned, og så op der går du, og så skyder du hele kroppen igennem sådan der. Sådan at du får, så du får den der pumpebevægelse der. Ja, det kan jeg måske også vise forfra der. Se, altså stille og roligt ned, stille og roligt ned, og så Og så, altså det er sådan en god måde at få hele kroppen til at slappe af på. Men ellers, sørg for at komme ud og få noget luft i lungerne. Og tage ungerne med, far, mor og børn, ikke? Altså det må være det allerbedste. I stedet for at sidde hjemme foran computeren eller sådan noget der. Og så husk strækkeøvelser og vand, bananer, svisker. Og så hvis, ja, når jeg er ude på de lange ture, når jeg skal tisse, så tisser jeg bare. Det, sådan gør man også på Tour de France. Der tisser man, mens man kører. Og der er jo, altså, nogen synes, det er enormt ulækkert. Men det er vilkårene, når man skal virkelig være professionel. Så sådan er det. Så vil jeg smutte igen. Jeg vil pakke sammen, og så var det det. Så, ja. Ja. Ej, hvor det går. Det er frihed, det her. Det er den totale frihed. Ja. Billedhugger Niels Erik Øenslæger arbejder til daglig i sit atelier og værksted på byens ø, Odense Havn. Han arbejder fortrinsvis i træ, bronze og fiberbeton, og han er en del af kunstnergrupperne Bad Timing og Contained Art. Jamen, jeg har ofte en idé. Altså, når jeg ser et stykke træ, får jeg ofte en idé med, hvad jeg kunne tænke mig at lave. Og ofte så vælger jeg nogle træstykker, som er lidt atypiske ved til at lige gå i gang med. For det første, fordi de måske er svære at arbejde med, men også fordi, at det vil være, ofte være affaldstræ, som mange andre billedhugger nok vil sige, det skal de ikke bruge til noget. Men det synes jeg, det er der udfordringen ligger i, for der er så mange spændende udtryk i sådan noget træ. Altså hvis det er endetræ, eller for grentvejer, eller alt muligt andet, kan man sige, hvor der er knaster og alle mulige ting i, så synes jeg, det er det, der giver spændingen, strukturen og inspirationen i virkeligheden. Ofte så har jeg en idé til, hvad jeg gerne vil gå i gang med, og midt i processen, så bliver træet meget enige om, at det ikke er det, jeg skal lave, så bliver det noget helt andet. Og det er det, jeg synes, der er spændende ved at arbejde med. Jeg arbejder gerne ud fra, hvad skal man sige, menneskelige former, altså antropomorfe former, sådan, som man kan sige, er menneskelignende. Man kan genkende menneskelige træk i det, men det er hverken helt abstrakt, det er heller ikke helt naturalistisk, så det er sådan en mellemting, jeg arbejder i. Og ofte er det træet, der viser mig, hvad vej jeg skal gå. Og åbenbart ser det ud, som om jeg har ramt en niche, fordi ikke mange arbejder af træ på den måde. Så lige pludselig så stod jeg uden skulptur, for de var solgt det hele. Hvilket gjorde, at jeg var egentlig lidt overrasket over, at det gik så stærkt. Så jeg er gået lidt tilbage med hensyn til at sige, at jeg laver de små skulpturer sådan til udstilling og salg, og vil gerne prøve at kaste mod nogle større projekter, hvor det er nogle større arbejder, som der skal arbejdes med. Og fra sidste år, der udstillede jeg på den eksaminerede udstilling på H.C. Andersen,
udstillingen, som var i forbindelse med H.C. Andersen Festivalen, hvor jeg havde lavet et træ, som var inspireret af det huletræ fra fyrtøjet, og kom egentlig på, at det kunne være rigtig sjovt at lave noget, som var stort, altså noget, som var virkelig stort, men stadigvæk fastholde det koncept, som jeg har i forhold til at sige, at det handler om at arbejde med hammer og mejsel og forsøge på at lave det, og det vidste jeg godt, det ville være et kæmpe projekt, hvis det skulle være større. Men så fandt jeg en træstup fra en gammel avnbøg, som stod ude foran den fynske landsby og var skåret til. Og tænkte, det ville være perfekt til at lave, inspireret også af fyrtøjet og det huletræ, til at lave lige præcis en skulptur af den størrelse. Og det er så i gang med nu, at arbejde med det. Et meget stort projekt. Og stå og arbejde med det. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har kaldt det folkekunst, fordi jeg ved godt, hvis jeg selv skulle stå og arbejde med det i den tidsramme, som et forår og sommer er, så kunne jeg ikke nå det. Så det, jeg har gjort det på den måde, at jeg har ansøgt om frivillige til at komme og hjælpe mig med at lave det. Og det har der faktisk været stor opbakning til, så jeg har nogle grupper af frivillige, som hjælper mig med at stå og lave efter mine anvisninger, så får de et kursus i, hvordan man bruger det her værktøj. Det er så ikke en hammer og en mejsel, de bruger, det er noget, der hedder en tænksel eller en huløkse, som de så kan stå og arbejde med efter mine tegninger og anvisninger. Og det er noget grovere, når jeg skal til at lave noget af det, der har jeg nogle gode venner, som kommer og hjælper mig med motorsæv og får skåret til, så det passer. Så jeg vil tro, at hele projektet tager jo cirka et år, men hvor en del af projektet har været det første halvår, hvor jeg har stået og arbejdet med at lave to skulpturer, som skal ligesom klatre op i det der huletræ. Den her er lavet ud fra et gammelt stykke egetræ, som har stået ude ved Frohnsbøge, ude ved stationen i Frohnsbøge. Og det var et gammelt egetræ, som hang lidt ud over jernbanen, så det blev skåret ned. Og på et tidspunkt, da skovarbejderne var færdige med at arbejde derude, så gik jeg rundt og rodede lidt rundt derude, og så lå der sådan et stykke, en stump egetræ, som har været, hvor der var flere grene, der var gået ud fra. Det var tydeligvis, at dem, som skulle bruges til brænde, de gad ikke bruge det, fordi det var umuligt at flække, og det var ikke til at have med at gøre. Og som jeg sagde tidligere, så arbejder jeg med ukurante stykker træ, som er svære at arbejde i. Og tanken var egentlig, at jeg ville lave et ansigt som det her, og det startede jeg på. Og da jeg så begyndte på det og lave det indetræet her, så kunne jeg så godt se, at der faktisk jo var, der var flere ansigter. Så der kom en, der lå og sov her også. Og der kom en lidt ældre dame eller herre her, som sidder her også og godt rynket. Og der er en her, som sidder her lidt og bliver lidt bekymret og kigger ned her. Så selve skulpturen kom til at hedde forhead, hvilket jo er dobbeltbetydning, som betyder forhoved, men også fire hoveder. Og det er egentlig typisk for mange af mine skulpturer, det er, at der er en lille smule humor i forhold til det også. Det, jeg har gjort med den her, det er, at den får lov til at revne og gøre det, som træ gør, når det bliver ældre, fordi det er en del af udtrykket i skulpturen også. Jeg holder meget af den. Det går nu som min skulptur. Jeg har det sådan, at man skal røre ved skulptur. Det er tredimensionelt, og man er nødt til at røre ved dem. Så de her rytterstatuer, som står flere meter højt op over jorden på folk, rører sig mig ikke om, for man kan ikke røre ved dem. Det synes jeg er trist. Men de her har godt af at blive rørt ved, og jeg plejer, når jeg udstiller også, at have et lille skilt, hvor der står, skulpturerne vil gerne røres ved. For mig er det jo tydeligt, at jeg arbejder med sådan en skulptur som dem her, som jeg synes er rigtig smuk. Det er, at man får en visdom, fra sådan et stykke træ, som ellers var inde i brændeovnen måske, at det er, at selvom man har mistet et bryst, som mange kvinder har på grund af brystoperationer eller to, så kan man stadigvæk være et meget smukt og erotisk menneske og væsen. Og det er jo egentlig sjovt at få sådan lidt almindelig viden faktisk fra et stykke træ. Og min kære kone, hun kan nogle gange være helt jaloux på den her, fordi jeg står og nusser den og giver den voks og ære den og sådan noget, og det er en af de skulpturer, som jeg holder meget af. Ja, det er en skulptur, som kommer til at hedde Entrance to a Fairy Tale. Det er en 6-8 meter høj gammel hvidbøg, som er omkring 220 år gammel, som egentlig var skåret ned og skulle bare stå og rådne lige så stille. Og så i forbindelse med, at jeg kørte forbi nogle gange, så fik jeg den tanke, at det ville være rigtig synd, og
så havde jeg egentlig en idé til en skulptur, som jeg gerne ville lave. Så jeg kontaktede Odense Kommune og fik fat i Thomas Dalsgaard, som er leder af området herude for Park og Vej, og fik tilladelse til at få lov til at bruge den træstamme til, eller det træ, som stod på roden, til at lave den skulptur, som hedder Entrance to a Fairy Tale. Og samtidig kontaktede jeg så den fynske landsby og flere af de lokale virksomheder, som er omkring her, og de var med på at lave en backing group på det, som i virkeligheden gav mig mulighed for at kunne lave den her skulptur. Ja, sådan, det koster jo penge at lave en skulptur af den størrelse. Der skal stillages til, der skal specielle værktøjer, der skal alt muligt andet. Og det vil tage flere år at lave det, hvis jeg skal lave det på den måde, som jeg gerne vil lave det. Så samtidig har jeg lavet det også, som jeg kalder folkekunst. Et koncept, hvor at frivillige også er med til at arbejde med og stå og arbejde på den efter mine instruktioner og mine anvisninger. Det bliver lavet klassisk jo med hammer og mejsel og tængsler, som det hedder, eller hulykser, som man kalder det, for at det får den struktur, som jeg gerne vil have, det skal være. Og det er et stort projekt. Selve træstammens diameter i bunden er vel omkring 2,40 meter, og som sagt, så er der de her cirka 7 meter i højden, men der bliver så ovenikøbet sat sådan nogle takker eller spidser på, så det bliver endnu højere. Og inspirationen til skulpturen kommer fra H.C. Andersens huletræ i Fyrtøjet, som jeg altid synes har været spændende. Tanken er, at der skal være en figur eller en skulptur inde i det huletræ, som kigger ud, og der skal være en, der er på vej op af træet eller ned af træet, det ved man ikke helt. Det er jo beskuerne, der selv ligesom tænker, hvordan det skal være. Og så kommer der til at stå et exit-skilt op i toppen af træet der, fordi man ved ikke, hvad er den virkelige verden, er det herude eller er det dernede osv. Og hele, hvad skal man sige, tolkningen af selve skulpturen, den ligger helt op til den, som er betragteren af det. Og det synes jeg er væsentligt i de fleste skulpturer, at det er sådan, at man ikke ligesom på forhånd har en facitliste af, hvordan det skal være. Samtidig er det sådan, at en del af projektet, der vil også være, der kommer til at stå 7 plader med digte rundt om skulpturen. Så når digtene, eller når skulpturen er forsvundet omkring 20 år, så vil sådan noget træ, det ikke holde længere. Og den er forsvundet, så står pladerne tilbage med digtene, som er inspireret af skulpturen. Så det, der er tilbage, er ordet, kan man sige. Men det er næste fase af skulpturprojektet, Entrance to a Fairy Tale. Det er blandt andet digteren og poeten Niels Hau, som jeg er i familie med, som har været med til at ville finde nogle gode kollegaer og nogle venner, som han gerne vil have til at lave de her digte, som han selv siger, at der er noget bund og noget kvalitet i de digte, der bliver lavet. Og det kan jeg jo kun støtte op om, det er korrekt. Goddag og velkommen til TV.ungdom. I dag har vi endnu et interview, og ja, goddag. Hvad hedder du, og hvad laver du? Jeg hedder Rina, og jeg kommer ud fra Fragde, hvis du ved, hvor det er henne. Ja. Kender du det? Ja. Kommer du derude fra selv? Nej. Når jeg går i skole, jeg går jo, faktisk stadigvæk på sådan en produktionsskole. Kender du den? Nej. Men er det ikke sådan en audition, at jeg er til nu da? Nej, det er et interview. Om hvad da? Om dig. Hvad mener du om unge i dag? Jo, altså, nu er jeg jo selv en af dem, og jeg kan jo enormt godt lide dem. Jeg kender mange unge ude fra Fragde, og så også nogle inde i Odense, og jeg var også en dag til sådan noget blå mandag. Selvom jeg var lidt for gammel, men det er fordi, jeg nåede aldrig rigtigt at blive konfirmeret, nemlig. Okay. Hvad mener du om unges brug af de sociale medier? Jeg har ikke rigtig noget at sige til det. Jeg har selv en iPad, som jeg ikke kan finde ud af at bruge. Den er gået i stykker og sådan noget, men jeg synes, at jeg har da hørt noget om, at man kan mobbe nogen, uden at man ved, hvem det er, og sådan noget der, og man kan sende nogle sms'er og sådan noget ask me eller sådan noget der. Ja, det synes jeg er lidt ondt, faktisk. Okay. Der har jeg prøvet at sende sådan nogle sms'er til nogen. Okay. Jamen, så lad os da kigge lidt på nogle sociale medier. Ved du, hvad Twitter det er?
Okay. Har du en Twitter? Nej. Nej. Nej, jeg har ikke så mange. Altså noget der. Nej. Hold fedt. Okay. Men du kom lidt ind på Ask. Ved du så sådan helt, hvad det er? Nej. Okay. Det ved jeg heller ikke rigtigt. Men det er jo sådan noget, hvor man kan mobbe hinanden og sådan noget der. Ja. Hvad mener du om unge og alkohol? Ja. Altså, det er jo et meget langt emne, jeg tit har diskuteret sammen med min familie og min mor. Og det er jo sådan, at jeg ikke ved, hvem min far er. Mm. Og det er jo nok fordi, at min mor hun var fuld en gang, og så har hun været sammen med en mand. Så jeg håber måske, at jeg kan finde min far et eller andet sted derude, og måske også via de sociale medier. Tænker jeg. Var det, svarede jeg på det? Jamen ja, det var okay. Ja, men hvornår begyndte du så at drikke? Det tror jeg, jeg gjorde det, da jeg var en 8-11 år. Det er lidt tidligt, det ved jeg godt, men altså, det ligger jo ligesom til familien at drikke. Du kan se det på min hud eller sådan noget der. Ja. Kan du det? Nej. Ja. hvad drak du så? Jeg drak sådan nogle briser og sådan noget der, som jeg bedst kan lide, og så kan jeg også godt lide sådan noget rød sodavand med sådan nogle brandbiler i. Det smager bare mega godt, hvis du kender det. Ja, noget derovre, ja. Ja. Yep. Hvor mange spørgsmål er der? Der er lige et par stykker mere. Okay. Vi skal faktisk tisse en lille bitte smule. Ja, kan lige vente 5 minutter. Okay. Ja. Mange unge taler slang og siger ord som bøsse og lol og sådan. Hvad synes du om det? Det synes jeg er hammerfedt. Ja. Jeg bruger det meget. Jeg siger til spejl og hvad så? Og cool og nice og neon og opperen og alt sådan noget der. Det bruger jeg selv. Og utrolig meget sammen med min familie også. Ja. Hmm? Okay. Nå, hvad gør man, hvis nogen bliver mobbet? Ja, altså, man slår. Man slår? Igen. Okay. Eller driller eller mobber tilbage, synes jeg. Det er det rød, jeg vil give i hvert fald. Man skal ikke finde sig i noget. Det skal man ikke. Nej. Er du blevet mobbet? Ja. Er du det? Jeg er for eksempel tit blevet mobbet med, jeg er lille, men så har jeg købt nogle lidt større sko, så jeg kommer op nu af 1,58 nu. Det synes jeg er utrolig rart. Fordi jeg er jo lidt lille af natur. Pæn, synes jeg. Og slank, men lidt lille af natur. Yep. Ja, men har du så nogen råd til unge i dag? Ja. Skal jeg bare snakke ind i kameraet, eller hvad? Ja, ja. Jeg føler mig ikke helt gammel nok til at give råd, faktisk. Nej. Jeg troede faktisk også, det var en audition, det her. Jeg havde også forberedt mig og taget med, hvis I skulle have min autograf og sådan noget der. Jeg havde ikke forestillet mig, at jeg skulle give råd til nogen. Mm. Vil du have min autograf? Ja, ja. Jo, tak. Sådan! Yep. Det må jeg gå ud og tisse nu, ja, det må du godt. Ja. Okay. Ja, det var det for i dag. Jamen, så går jeg. Tak, og vi ses næste gang.